Kunst i det offentlige rum har et helt andet liv end den kunst, man møder på museet. På et museum, der tager man som regel hen netop med det fokus at skulle opleve kunsten. Man er forberedt på at skulle koncentrere sig, og det kan være, man går rundt på en bestemt måde. Man ved, at der er nogle ting på vej. Men i det offentlige rum, for eksempel på gaden eller på en plads, der kan det være, man ikke på samme måde forventer at møde kunsten. Og på den måde, der kan man sige, at kunsten ender med at overraske en. Måske kan man endda sige, at den overraskelse gør, at ens sanser i højere grad bliver overrumplet. Samtidig betyder det også, at kunsten i det offentlige rum på en eller anden måde kan leve i det skjulte. At den ikke er et sted, hvor alle går hen, men at man nogle gange skal finde den. Ejnar Nielsen kom ind på Kunstakademiet i København i 1889. Men det var hans ophold i den lille jyske landsby Gjern, lidt uden for Silkeborg, som blev hans egentlige kunstneriske vendepunkt, vil jeg mene. Han rejste derover første gang i sommeren 1894, og han har senere hen beskrevet, hvor stort et indtryk det specielle landskab og byens indbyggere gjorde på ham, da han første gang mødte dem. Han boede efter da i lange perioder i Gjern, og han blev blandt andet meget tætte venner med den blinde organist i kirken, Dagmar Andersen, som vi kender fra flere af hans værker. I Gjern der fandt han i det hele taget mange af de motiver, som i dag er kendt som hovedværker. De kredser især om temaer som sygdom, død og livets og naturens gang, menneskets eksistens. Og allerede her, der synes jeg, jeg oplever den her trang til det storladende. Til at hæve materialet op og fortælle noget alment om mennesket, som vi også møder i hans senere udsmykninger. Der er ligesom hele tiden noget mere på spil end det enkelte menneske. Blomsterne er et tilbagevendende motiv hos Ejnar Nielsen. Der er masser af blomster i de møbler, han designede til sit og hans første hustru Marie Taubes fælles hjem. Og også i dem, han lavede sammen med sin anden hustru, Elin Markus. Og blomster finder vi også i hans malerier, hvor de titter frem som små livstegn eller påmindelser om naturens orden, som mennesket er underlagt. Jeg kan heller ikke lade være med at se på blomsterne i Ejnar Nielsens værker som det her vildvoksende og organiske element, som slynger og vrider sig. Noget, der ligesom er uden for menneskets kontrol. Som ikke rigtig kan tæmmes, eller som ikke rigtig hører hjemme i en ramme. Og hvis man ser efter, så ligner hans signatur faktisk også et lille blomsterskud. Det er nok heller ikke tilfældigt, at han har valgt motiver fra den danske flora til sin udsmykning af vielsesværelset på Lyngby Rådhus, som består af 48 vilde blomstermotiver. Udsmykningen stod færdig i 1943, og var noget af det sidste, Ejnar Nielsen skabte. Måske er det en hentydning til kærligheden som noget frodigt og utæmmeligt. Ejnar Nielsen arbejdede på et forslag til Københavns nye rådhus fra 1927-30. Arkitekten på rådhuset, Martin Nyrop, var inspireret af rådhuset i den italienske by Siena. Og Ejnar Nielsens forslag til Københavns rådhus bærer også præg af inspiration derfra. I Siennas rådhus der har kunstneren Ambrogio Lorenzetti i 1300-tallet udsmykket væggene med fresker, som symboliserer det gode bystyre over for det dårlige bystyre. I stedet for så kredser Ejnar Nielsens forslag til Københavns Rådhus om den gode borgers liv fra fødsel til død. I hans forslag der ser man to billedfriser, der forløber i parallelle spor. En form for tegneserie, kan man kalde det, som skildrer menneskets livsforløb. Rådhusudsmykningen blev aldrig til noget. Men Ejnar Nielsen nåede at udføre en hel del skitser og prøvefelter, og de er nu blevet spredt, og de kan opleves så forskellige steder som en skole i Nordvest i København og en kro i Jylland. Men måske netop fordi de ikke er samlet, så kan man sige, at alle de her spredte skitser er et meget håndgribeligt bevis på Ejnar Nielsens produktivitet og på det engagement, han gik ind i opgaven med.
Stærkassen blev udført i guldmosaik. Ejner Nielsen havde studeret mosaikker i Venedig og Ravenna som forberedelse. Når man står og ser op på mosaikken, så ser man fire store figurer. Der er H.C. Andersen, han er omgivet af en gruppe børn og symboliserer både livet og eventyret, som man også kan se i den åbne bog, han holder op foran sig. Og så er der Carl Nielsen. Han spiller på fløjte og er omgivet af dyr. En form for hyrdeskikkelse, der forbinder mennesket og naturen. Og forfatteren Adam Oehlenschläger står med et guldhorn i hænderne. Det er nok en hentydning til hans berømte digt om guldhornene, men også til selve digtningen. Og forfatteren Johannes V. Jensen står sammen med en kvinde og et barn og fantasiens fugl som symboler på skabelse og genfødsel. Indimellem de fire hovedfigurer, der er der nogle små grupper, som skal symbolisere det danske folk. Der er familien og bønderne og fiskerne. Og i buerne, der har han skildret videnskaben, personificeret af blandt andre Niels Bohr. Stærkassen er et hovedværk i Ejner Nielsens produktion. Men jeg synes også, den ligger i smuk forlængelse af hans tidligere værker. Og de undersøgelser af naturen og livets cyklus, som vi kender fra hans unge år i Gern. Det er som om, der går en lige linje fra guldmosaikken i Stærkassen til Gerns marker, som Ejner Nielsen selv omtalte, som guldvirkede reliefer. Thank you.